Ik kan mijn film over op YouTube. Met mijn kuglehamster Pjaus og min lille hund Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I også det. Med mindre selvfølgelig, at jeg kan tage den faktisk ned i en af Max's.